Hvad? Ja, det var det. Karoline fik den. Hold da kæft, min nørd. Der var ikke noget op, men jamen, I må ikke stikke. Jo, vi brugte dig, så overlever ikke spillet. Altså, jeg tror, at det bliver klart. Vi er klar. Ja, okay, gør det. Det bliver svigt. Gør det, gør det. Ja, okay. Lad os nu gå for. Hvad er det? Okay, mor. Okay. Og det er kun dealeren, der siger noget. Nå. Den gik ikke. Ej, hov. Nej. Okay, så vi er en snyder. Claus, hjælp mig lidt, det der. Nej, det var ikke god, den der. Det var ikke det. Okay, fortsæt. Alle sammen. Nej, du må ikke. Alle sammen. Alle sammen. Alle sammen. Skål. Det er lige hvad mig til at vide, at det er drunken. Det er okay. Det er ikke så godt mere. Ja, det gør det bare. Det gør det. Jeg tror